Vi skal have 4 McFlurries. Ja. Hvad er der for nogle smage? Vi har Magnum Dime eller Smarties. Jeg skal have Magnum. Vi skal have 1 med Magnum og 3 med Dime. 3 med Dime og 1 med Magnum. Skal det være med Magnum Mandel? Ja. Okay. Og var det, Hvad? var det så det hele? Ja, det var det hele. Så skal der 82 i Magnum Dime. Der kommer jeg. Hej. Vi har bestilt McFlurries. McDonald's? Okay, til 82. Lige en anden gang, så er det indenfor, hvis man ikke har bil. Okay. Men det går den her gang, det kan godt høre. Har vi ikke noget for dig? Ja, Har du ligge her? Jeg tror ikke, han så, vi var på det. Jo, men det er hvis man ikke har bil. Fandme godt lavet, drenge. Det er ikke færdigt endnu. Nej. Gratis wifi og det. Tænk mig, hvad sker? Skal jeg tage den? Eller kan du have det? Jeg kan også godt tage det med i stedet, måske. Som I kan se, har de travlt inde i McDonald's køkkenet. Så det må koste 20,5 for en væk. Det koster 22 for en... nej, det koster 20 for jeres og 22 for min. Nå, Fordi min var meget normalt. nå, okay. Så. Du slukker lige snart, vi har fået det. Ja. Så bare den, der får vi lige få vores fået. Vi venter. Hvad siger I? Vi skulle have vores McFlurries. Nej.